Se med her for at høre, hvordan du skal træne her i februar måned. Februar måned ligner på rigtig mange måder januar måned. Det vil sige, at vi fokuserer fortsat på vores grundtræning, og det tager altså bare rigtig mange uger at bygge en god grundform. Derfor bygger vi videre her i februar, og vil sandsynligvis også gøre det en lille smule ind i marts, afhængig af hvordan du har tænkt dig at lægge din sæson, og hvornår de første vigtige løb kommer for dig. Men som udgangspunkt, så regner med, at februar måned skal være til basistræning. Den ændring, vi kommer til at lave, er, at vi kommer til at tilføje en smule længere intervaller. Og det er altså intervaller, der ligger fra 3 minutter til op til 8 minutter, og så med 3-5 minutters pause imellem. Det er simpelthen for at sikre, at du er helt klar imellem hvert interval. Hvor mange intervaller du skal køre, er selvfølgelig også helt af, hvor lange intervaller du vælger at lave. Og de her intervaller er jo en god idé at have en kammerat med, for det er en god måde at køre og konkurrere lidt derude, og dermed få en lille smule løbbaseret træning ud af det. Vi fortsætter som fra sidste måned med at køre Tabata-intervaller og bakkeintervaller. Det er de to rigtig ledede intervaltyper fra sidste måned. Det her med kun at køre ustrukturerede spurter i løbet af en træning, som vi gjorde sidste måned, det går vi en lille smule fra, da vi gerne vil have lidt mere struktur på det, da vi nærmer os sæsonen en lille smule. Så et forslag til, hvordan du kan bygge din træning op her i februar måned, vil være, at du fortsat ligesom sidste måned holder fri om mandag. Du kommer, som sagt, forhåbentlig fra en hård weekend, hvor du har trænet rigtig, rigtig mange timer. Om tirsdagen, jeg vil gerne smide de her nye intervaller ind, som bare for de her 3-8 minutter med mellem 3-5 minutters pause. Og dem smider vi ind her, fordi det er dem, som nu bliver dem, du skal fokusere på, og som skal være de hårde, og du skal være helt frisk til. Så dem ligger vi som de første intervaller på ugen. Hvor mange du kører af dem, som sagt, er altså afhængigt, men et udgangspunkt kan være, hvis du vælger at køre 3 minutters intervaller, så regn med at køre 5-6 af dem med de her 3-5 minutters pause. Hvis du vælger at køre 8 minutters intervaller, så kan du måske nøjes med at køre 3-4 af dem, afhængigt af, hvor din form er lige nu. Men prøv det af, du kan jo starte med at køre 3 og se, om der er overskud til at køre en fjerde. Onsdag, der vil vi fortsat køre en tur uden intervaller i et jævnt tempo, eller måske holde fri, hvis de her intervaller er rigtig hårde for dig. Men kom ud og køre 1,5-2 timer, hvis du kan, gerne i et jævnt godt tempo, så det lige bliver lidt i benene hele vejen. Torsdag, der vil vi køre de her Tabata-intervaller eller bakke-intervaller, ligesom i sidste måned. Prøv eventuelt at øge, hvor mange intervaller du kan køre nu, eller måske øge længden af dine bakkeintervaller en lille smule. På den måde får vi fortsat lidt ud af de her intervaller, og de er stadigvæk rigtig, rigtig vigtige, for vi kan blive klar til sæsonstart. Fredag holder vi igen fri. Vi skal som sagt være klar til en hård weekend, og som sagt i weekenden, der vil vi altså rigtig gerne fortsat køre de her mange timer. Det vil sige, hvis du kan komme til det både lørdag og søndag, vil det være helt perfekt. Og regn med at skulle køre gerne mindst 2,5 time, når du endelig kommer afsted en af de her to dage. Og kan du komme afsted til 3-4 timer, en eller måske begge dage, så gør endelig det, og det er helt okay, at man er fuldstændig ødelagt efter sådan en weekend her. Det er faktisk ikke det, der er meningen. Men det er lidt træls at køre mange timer i de her vintermåneder. Og det er også derfor, man ser alle de professionelle, de rent faktisk tager sydpå, for at kunne køre alle de her mange timer i lækkert vejr. Det forstår man jo sådan set godt, de gør, når de rent faktisk altså arbejder og gør det her. Men det var faktisk sådan, at du skulle træne her i februar måned. Der er ikke store ændringer for januar, men alligevel lidt, man skal tage højde for. Og husk, hvis du nu ikke har fået kørt så meget endnu, og du først starter din træning op nu her, så vil jeg anbefale, at du ser de to andre film, vi har sendt fra december og januar. De kommer her i siden af mig, for så kan du se, hvordan man har trænet der, og det er måske der, du skal starte lige nu så. Og klik endelig her under mig for at abonnere på vores kanal, så kan du se alle de nyeste træningsfilm, der kommer i næste måned, næste måned igen, og alt det andet fede mountainbike, der vi laver. Tak fordi du så med. Giv lige film et like, og vi ses.